blevet lørdag den 11. juli, og vi befinder os ved Lindeskovkirken i Nykøbing Falster. Der er en masse mennesker mødt op, helt præcis 1700 unge mennesker, som skal gå den her traditionelle tur fra Nykøbing til Marielyst, der hedder Beach Walk. Og hvad skal der helt præcis ske i dag, Mathias? Jamen, alle de her unge mennesker, der har klædt sig ud her i dag med vogne og ting og sager, de skal køre hernede fra og gå fra Silmerundkørslen og så hele vejen ned til Marielyst Strand. Ja, til hvem er med hele vejen, og vi har flere kameraer med, og vi skal jo tale med nogle af de her unge mennesker, der går turen. Der er utrolig meget larm i baggrunden, for mange har store køretøjer med DJ-anlæg med, og så er der jo også mange våde varer, der bliver serveret, så stemningen plejer at blive rigtig høj. Så glæder jeg til en spændende reportage her fra Nykøbing til Marielyst. Det er en god begivenhed, synes vi. Hvad siger du? Social. Hvor mange er med her, I kender? Vi har ikke mødt nogen endnu. Nej, vi har ikke rigtig fået været hele turen rundt. Til Beach Walk. Ja. Har du prøvet det før? Nej, vi har kun været ude at kigge. Vores kammerat, en af dem, han har været med. Han var med sidste år. Er I sådan et helt hold afsted? Vi er kun også 4. Ja. Hvad har du af forventninger til turen? Bare, det bliver en super hyggelig dag og få en tår at drikke og møde en masse sjove mennesker. Ja. Og hvad skal der så ske, når I kommer til Marielyst? Så tror jeg bare, at festen den fortsætter dernede. Og så må vi se, hvor lang tid vi holder. Vi er jo gamle her. Hvem er du klædt ud som? Som Allan fra Hængerude. Og hvad skal der ske i dag? Vi skal drikke os fulde, så vi ikke husker noget som helst. Har du været med før? Ja. 3 år. Det er 3. år nu. Og hvor mange er der med her, du kender så? Jeg kender lige 3, og så kender jeg hele striven der. Ja, det bliver vildt. Det bliver fucking vildt. Har du været med før? Ja, nej, jeg er jomfru. Yes, det er første gang. Hvad har du af forventninger? Masser af druk. Bare druk. Tak skal du have. God tur. Ja, helt sikkert, mand. Hvad er det, I har med her? Det er St. Patrick's Day. De besluttede sig for, at det skulle være grønt i år. Er I nogle af de garvede, der tager på den her tur her? Det er 3. år, og det er den samme vogn, vi har brugt. Vi har sådan noget gamle værkstedsvogn, som vi kan trække med. Så, Hvem skal trække vognen? Det skal alle de andre. Altså nu er jeg bygget, så må de trække jo. Og hvad kommer der til at ske undervejs? Ja, halvdelen af os sidder og drikker nogle bajer, og resten trækker. Og så drikker vi lidt flere bajer og bytter lidt en gang imellem. Og så hygger vi. Det tror jeg, det er planen. Hvad skal der så ske, når I kommer til Marielyst? Det sker sådan lidt af sig selv. De fleste år har vi ikke været til så meget nødvendigt noget frem. Men sidste år, jo, der nåede vi i vandet. Må vi se, om vi når i år. Vi håber på det. I må have rigtig god tur. Tak skal du have. Skål, og så en god dag. Jo, tak. Vi venter lidt. Det er vores 3. år. Kan du fortælle lidt om, hvad der sker på sådan en tur? Vi går turen ned til Marielyst og holder nogle stop, eller et stop i år, og så drikker vi og hygger os og fester, mens vi går. Hvad med din veninde? Har du også været med før? Ja, det er også 3. år. Vi har været med alle 3 år sammen. Hvad er det sjoveste, der sker på sådan en tur her? Man snakker med en hel masse nye mennesker, og det er virkelig fedt, fordi alle de er glade og fester. Hvad sker der så, når I når til Marielyst? Så skifter vi lidt tøj, eller også så skynder vi os ud i vandet og bader. Ja, der sker sgu ikke det store. Vi er lidt medtaget fra i går af, så det er sgu hårdt at komme op igen. Vil det sige, at I har varmet op i går? Ja, det har vi gjort på dagen snart. Ja. Vi startede i torsdag, så har vi ellers drukket torsdag og fredag, og så prøver vi igen i dag. Men, hvor kommer I fra? Kommer fra Slagelse. Hvordan kan I være, I taget herned og skal være med til det her? Ja, vi var med, og nede sidste år, der havde vi sommerhus, og så i år, der er vi i campingvogn. Så skulle det prøves. Så det vil sige, når I når til Marielyst, så er der sted, I kan sove for natten? Ja, vi ligger på camping nede på Marielyst, så vi har gjort klar til, at vi bare kan vælte ind ad døren, og så falde i søvn. Kan I prøve at beskrive lidt om, hvad der sker på sådan en tur her? Der sker sgu mange ting. Det er ikke alt sammen, der skal med i fjernsynet i hvert fald. Så der sker lidt af hvert. Er det ikke lidt hæftigt med sådan en helt traktor og en kæmpe vogn bagefter? Jo, vi er jo mange mennesker. Så der er jo ikke andet for. Vi skal jo have plads til alle vores personale. Hvordan får I plads til den på cykelstien? Det var et godt spørgsmål. Vi er på cykelstien jo.
så må vi køre lidt hurtigere, hvis der er nogen, der kører bagefter. Og der er ikke nogen problemer med, at man må køre med sådan et køretøj her med lovgivning og så videre? Nej, det skulle jo bare ikke mene. Jeg har skrevet til dem, der arrangerer for dem her flere gange, og de har sagt god for det jo. Så må vi jo gå ud fra, at de har styr på det. Kunne vi komme op og se den? Kunne du beskrive lidt, hvad det er? Vi er meget nysgerrige efter. Selvfølgelig. Jeg kan bare komme med op. Ja, men vi har jo simpelthen prøvet at sørge for at få så meget plads til alle vores mennesker her. Vi er jo 25 mennesker, og så lidt sædepladser, som vi kan sidde lidt på. Og en lille hyggebar nede i hjørnet, så har vi plads til lidt kølige varer sådan lidt. Så... Hvordan kan det være, I deltager i det her? Det er sjovt. Og vi har en skide hyggelig dag. Det er jo sådan set det. Hej. Skål! Skål! Hvem er jeg, Holger? Vi har Holger her, som løber sin vej. Hvorfor er I klædt ud sådan her? Hvorfor er I klædt ud sådan her? Måske fordi mit navn er rigtig Holger. Ja. Det var jo sejt. Det var jo det. Så er der nogle venner her, der lokker jo. Så det må man gå med på. Har I været med på den her tur før? Det har vi. I hvert fald. Så I ved lidt om, hvad der kommer til at ske? Ja. Hvor kommer I fra? Vi kommer her fra Nykøbing. Okay. Så det er perfekt. Hvor mange I kender I, der er med på turen her? Der er, størstedelen selvfølgelig. Men der er jo pænt mange, så det er svært at sidde og udpege nu i hvert fald. Lige her. Det er faktisk det, vi skal hen. Er I fejret vild, eller hvad? Jamen, vi kan ikke finde det. Nej, vi er på ferie. Ja. Hvor skal I hen? Lige der. Herved. Grønland, der er de mange af dem her, har jeg hørt. Det er derfor, det er Grønland. Men jeg troede, I skulle til Marieløst. Det er samme vej, det er lige på returen. Det er samme vej. Det er på vej. Strand herovre, ikke? Jeg tror ikke, de tager billeder. Filmer de, eller hvad? Fedt, mand. Er du en ægte pirat? Det er i hvert fald. Jeg sabler det hele, mand. Hvad får dig til at deltage i sådan en tur her? Det er skide sjovt. Ja, det er mit 3. år, så vidt jeg ikke husker, tror jeg. Ikke husker. Du kender den godt. Og hvad er det, der plejer at komme til at foregå på sådan en tur her? Til at foregå, jeg husker, jeg drikker. Og så drikker jeg. Og så står vi stille en masse timer, og så drikker jeg igen. Borgårds grog. I min taske. Jeg skal have noget grog. Hent noget grog. Hvad er det for noget? Grog, det er citronsaft, eller citronjuice saft med sukker, gerne rørsukker, rom og vand. Der er en lille ramse, hvis folk skal lave den. 1 part sour, 2 part sweet, 3 part strong, 4 part weak. Det er det, vi går ud efter, sådan plus minus. Og jeg føler, det går meget godt. Og hvad så, når I når til Marieløst? Kan I så huske, hvad der sker med jer? Så plejer vi som regel at nøgenbade på den tidspunkt, det hænder. Jeg vil ikke påstå, det er ikke ulovligt. Jeg er ikke blevet fanget. Og så plejer min ven som regel at blive meget fuld, når vi vil hoppe på trampolin. Og så kører vi hjem. I må have rigtig god tur. I lige måde. En lille tår. Vi har lige duft. Det er noget grog. Ja, rom i, tror jeg. Det er der også. Ja. Og der er lime. Ja. Og der er brun farin. Og jeg vil lige minde folk om, at 31. juli, det er Black Tot Day. Den skal fejres. Noget grog og rom. Du vil hellere drikke gravøl. Gravøl for. Er det ikke lidt for tidligt med en julemand? Nej. Det er juli. Det er juli? Ja, glædelig juli. Ja. Det er den måned med mest juli. Ja. Hvor mange nisser er I klædt ud? Jamen, det er bare dem her. Bare spørg. Er det ikke 8? Er I sådan en hel gruppe, der på forhånd har besluttet jer? Ja. Bare så kanen. Ja. Hvad har I i kanen? Vi har øl. Har I været med på den her tur før? Jeg har ikke, men de andre har. Så de er meget farne i det. Ved du lidt om, hvad der kommer til at ske? Ja, jeg har en idé om det. Så. I må have rigtig god tur. Jo, tak. I lige måde. Tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Henrik. Det gør jeg også. Tillykke med det. Ja, sidste år, der var jeg med i et trucker-tema. Men ja, i år, der er vi nogle af mine venner, og vi har valgt at slå os sammen og så køre Mexikaner-tema. Ja, det er fordi, at det er meget hamrende varmt i år. Eller det tror vi, det vil blive. Det er super indtil videre i hvert fald. Så da vi byggede den i går aftes, der synes vi, det var en pissegod idé. Selvom der ikke er plads til alt drikkevarerne. Hvad er du klædt ud som? Indianer, vi er Pocahontas. Har du været med før? Ja, det er mit 3 år. Hvad der får dig til at komme igen? Det er super sjovt. Jeg kan du fortælle lidt om, hvad der sker undervejs? Jamen, vi går jo hele vejen til Marieløst, og det er masser af druk og masser af sjov ballade og god musik.
er jo tradition, at man mødes her ved Lindeskovkirken i Nykøbing en time eller mere, inden at afgangen er klokken 15. Og som I kan høre, er der god stemning. Hvad sker der her? Der er gang inden, vi skal bare nogle bajer og fyre af. Hvorfor er I med i dag? Fordi at, det er skide hyggeligt. Og fordi vi har brugt rigtig lang tid på at lave vores trækvogn. Hvor er jeres trækvogn hen? Den holder lige der. Den er ikke så pæn. Den er ikke så pæn, men... Er der nogen, der skal sidde i den? Det startede med, at det var en klipvogn. En klipvogn, ikke? En klipvogn. Så det er til provianten, altså? Ja. Jamen, I må have rigtig god tur. I lige måde. Og jeg fortsætter lige her med lige at fortælle omkring arrangementet her. Som I kan se, er der god stemning her ved Lindeskovkirken, hvor altså de unge mennesker møder en time eller mere før for at varme op og gøre klar til at gå her, når klokken bliver 15. Det er jo et arrangement, som der er vokset så stort inden for de seneste år. Det startede med nogle ganske få 100 mennesker, og det er jo noget, der bliver annonceret via Facebook, hvor man bliver inviteret. Og sidst jeg var inde og tjekke, der var der 1700 mennesker, der har sagt ja til at deltage, og det var noget med over 3000, der var inviteret. Så det er jo et kæmpe arrangement, hvor man nu har været hen og skulle hente tilladelse fra kommune og politi til at gå den her rute her. Det foregår på cykelstien, den venstre cykelsti, for så slipper man for at skal over vejen. Man skal have speciel tilladelse, hvis man har store køretøjer, og nogle af køretøjerne må slet ikke være på cykelstien. De skal ud på vejen. Så kan der være nogle problemer omkring, hvordan man må have mennesker op på de her store vogne. Det skal vi prøve at se, om vi kan få belyst nu med at tale med nogle af dem, der har de her kæmpe vogne med. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, I har med jer? Jamen, vi har det er rederiet Sutterne, og vi er fiskere. Så vi har nogle trålerkraner, hvor vi har øl i, og så har vi spildevand, hvor vi kan tappe spildevand direkte ud og drikke det. Det kan fiskerne godt lide. Jamen, I har både røg på skorstenen og alt muligt. Ja, det har vi nemlig. Og vi skal jo have motoren, der kører jo, så der skal jo noget røg til. Og det skal selvfølgelig væk ud på skorstenen. Og så har vi 2 DJ's, der står og spiller og kommer til at spille under hele arrangementet. Jamen, det er jo helt vildt det her. Skal man have specielt tilladelse til at have sådan en vogn med på turen? Ja, det kræver, at vi er vi har både ildslukker, og vi har kontakt direkte med vagterne og 2 ædru chauffører hele tiden. Men hvad så, skal I blive på cykelstien eller være på vejen? Ja, vi skal blive på cykelstien. Der er bygget nøjagtigt til at passe på cykelstien. Ja. Kan vi få lov at komme op og se vognen indenfor? Lad os gå op. Der er rindende vand her. Ja, det er rindende vand. Det er rindende spildevand. Ja. Så, men det kan drikkes, det her. Men ellers så har vi har 2 depotrum, hvor henholdsvis vi har 2 generatorer kørende for at trække det store anlæg. Og ellers så køler vi al vores drikkelse ned, og ja, så har vi et bænk og bord, så vi kan sætte omkring 25 mennesker op. Hvor mange er I med her på turen? 11. Er I sådan en gruppe, der har slået jer sammen, eller hvordan har I fundet på det? Ja, men vi var egentlig med i 2013, hvor vi købte en gammel campingvogn og rev den af, og så fandt vi egentlig ud af, at det var selvfølgelig meget sjovt. Så sidste år begyndte vi at bygge den her, og deltog ind i sidste år halvfærdig. Men vi har fuldstændig, den er bygget op med 2 gamle rammer fra en skurvogn, og så har vi svejst chassis ekstra og øget akselafstanden. Så, men vi har brugt over et år på at bygge. Er der plads, så man kan komme op i DJ-pulten? Ja, skal lige. Det er stien her, ja. Så er vi kommet herop i toppen, hvor der er DJ-pult. Vi filmer lige lidt her fra lokal-tv, er det i orden? Det er i orden. Ja. Er I rigtig DJ's? Ja. Hvor kommer I fra? Jeg er fra Majbo. Og hvad med dig? Hvor kommer du fra? Jeg kommer her fra Nykøbing. Ja. Yes. Og kan du fortælle lidt om, hvad der skal ske undervejs? Jamen, vi skal spille lidt lækker musik, og vi skal også spille lidt sømandsmusik nu, når vi er her på båden. Det er jo ret ekstremt at have sådan en kæmpe vogn med her. Ja, det er det. Vi spiller også rigtig, rigtig højt. Vi kan spille rigtig meget her, og vi forventer i hvert fald, at vi holder en fest. Det bliver super godt. Jeg skal lige se lidt af, hvad I har her. Kan du beskrive lidt af jeres anlæg? Hvad er det for noget anlæg? Vi har musikanlæg eller pulten. Ja, pulten og... Jamen altså, vi har 3 CD'er med, altså pladespillere. Vi har pionerudstyr, noget af det bedste overhovedet. Og ja. Jonas, nu vil du fortælle om pulten. Jamen altså, der er 2 Nexus 2000, og så er der en almindelig 2000'er. Og så har vi en mixer i midten. Men ja. Det er super fedt. I må have rigtig god tur. Jo, tak. Tak skal I have. Hvad for en vogn kører du med? Jeg kører med den store her, rederiet Sutterne. Det er fantastisk. Vi er 20 knægte, der har lavet den. Og vi bruger vores kærlighed på det.
du har været med til at bygge den? Ja. Og der har brugt rigtig mange penge på det. Kan du fortælle lidt om, hvad den består af, og hvordan I har lavet den? Vi lavede den sidste år. Der brugte vi fra januar til, nu. Ja, til februar cirka. Eller brugte 4 måneder på den. Ja, 4 måneder. Jeg tror, der er lige før, der er afgang. Ja, vi ses. Hvor mange får lov at falde sig? Nå, vi har lige lidt praktisk information, inden vi går, som altid. Vi ved godt, det er kedeligt, men det er fandme vigtigt, så vi kan få lov at holde beachwalk igen til næste år. Med hensyn til skrald, vi vil rigtig gerne henstille til, at I er gode til at bruge alle de sækker, der sidder rundt omkring på vognene. Lad nu være med at smide jeres skrald rundt omkring, så får vi ikke lov at holde beachwalk igen. Vi har vores fantastiske oprydningshold med. Jeg kan sgu ikke rigtig se dem, de er derude et sted. Men prøv lige at høre, skal vi lige give dem en kæmpe stor hånd? Uden dem, så var det her sgu svært at gennemføre. Giv dem en stor hånd. Og med hensyn til affald, hvis I har vogne og andre ting, når vi lander nede på Marieløst, som I ikke skal bruge igen, så vær sød at bruge den container, der står ude foran Dr. Emil. Så flyder det ikke på Marieløst i morgen. Det vil vi sætte kæmpe stor pris på. Skal vi ikke lige skåle en gang? Skål! Det der sker nu, det er, at alle de motoriserede vogne, de kører nu. Vi venter lige 3 minutter, så alle de store vogne med motor, deraf motoriserede vogne, de kører nu. Og så går vi andre om 3 minutter. Ha' en rigtig god beachwalk. Skål! Skål! Og så går turen ellers her på vej mod Marieløst. En af de første vogne, det er den her store, hvor de har deres eget DJ-tårn med. Og vi har altså fået lov at være med her i toppen på noget af vejen, og skal selvfølgelig have stemning rundt. Lidt af den ældre generation, må jeg sige det? Ja, det er helt sikkert. Jeg har en svigerdatter! Jo, men det er korrekt. Jeg er den ældre del af familien her. Ja. Og hvad er det, du klæder ud som? Jamen, det er til hverdag. En klovn. Nå, okay. Og er det for at holde øje med dine døtre eller svigerdøtre? Jeg har 2 sønner med, men det er dem, der sådan set har sagt, at jeg skulle gå med, for man bliver altid ung. Så sådan er situationen. Jamen, tak skal du have. God tur. Helt ånden, jo. Så der. Det kan man gøre på mange måder.
har været lidt problemer, men det kører. Det er ikke noget musik, men der kommer musik op på området. Har der været problemer? Ja, mine højtalere, de er røget. Er de røget? Ja, og lyset ligger ikke på traktoren og sådan noget, men det kører alligevel? Vi kører, ja. Det er fantastisk. Jeg var med i 5 år. 5 år? Ja. Altså, god tur. Rigtig god tur. Det er det fedeste. Det er mit første år. Let's go! Hey, no! Det er TV! Satan! Hop over! Jeg bare lade Christian. Viggo. Det er Viggo. Det er Viggo, okay. Der er næsten ikke nok. Nej, okay. Jamen, I må have en god tur. Jo, tak i lige måde. Hej. Har I en hyggelig tur? Ja. Det er fantastisk. Det er altid dejligt at være til Bilsvåg. Og hvor langt er vi nået nu? Cirka halvvejs. Nej. Næsten. Første punkt. Ja. Vi har jo kun et stop i år. Sidste år havde vi 2. Ja. Men i år har vi kun 1. Nej, vi har kun 2 sidste år. Og i år har vi kun 1, og det er Væggerløs. Og det er min hjemby. Og det er den bedste by i det bliver jo verden. Væggerløs, det er det bedste sted. Ja, fyren af, så kan du hive dig i banditten senere. Kamera, det filmer allerede. En kø på 1,5 kilometer, men hovedsageligt en glokø. Så ikke noget, der er forårsaget af, at folk har noget på vejen.
vogne eller noget. Det er simpelthen fordi folk gerne vil se, hvad der sker. Jeg er klar, Så er TVM og resten af karavanen fra Beachwalk nået til Væggerløse. Vi er ved hallen, og der er jo en pause i øjeblikket. Så godt det der. Så skal du huske at se det på tv. Hej. Det er godt. Meget godt. Og vi står altså her med en masse glade mennesker. Det er forløbet stille og roligt undervejs. Der har været nogle vagter, der engang imellem har måttet skubbe nogle af deltagerne ind fra vejen til cykelstien. Men ellers har vi ikke hørt om nogen uheld undervejs. Folk er i god stemning, og der er også blevet drukket mange dåser af forskellige slags. Og nu skal vi jo så her på et tidspunkt videre. Det er jo sådan, at vi skal videre mod Marielyst, hvor der for nogen skal være badning, for andre skal de videre ind på diskoteker. Og der er jo lige god stemning her rundt omkring mig. Der er også på et tidspunkt, at der skal kåres vinderen, det bedste køretøj eller flotteste køretøj. Og det afventer vi selvfølgelig nærmere, hvornår det foregår. Hvordan er stemningen på nuværende tidspunkt? Pissegod, den er pissegod. Prøv at spørge helt over, de er helt vilde, mand. De er helt vilde. I løber deres vej. Har det været hårdt at gå? Nej. Det er gået så langsomt, så man kalder det ikke engang at gå. Hvad så? Hvad sker der fra nu af så? Endnu mere af det her. Ja? Endnu mere af det her. Endnu mere kroater. Kroater, kender du den? Nej. Nej. Ved du, hvordan den er til? Det var starten lige. Ja. Okay. Det er det til numsen, det er det til tidskolen, og det er det til skeletten. Så kender du også den? Så kender vi den. Optag. Vi optager nu her. Kan I holde til det? Ja, det kan vi. Det er mega fedt. Har det været hårdt at gå? Nej, egentlig ikke. Det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg. Det har været mega hyggeligt. Er det første gang, I er med på turen? Ja. Vi har aldrig været med før. Hvordan har I hørt om det? Vi har hørt, det er mega fedt, og det er rigtig sjovt, og sådan... Ja, man bare drikker, det er bare hyggeligt. Er det via Facebook, I er blevet opmærksom på det? Nej, vi har hørt om det omkring venner og sådan noget, eller blandt venner og sådan noget. Så har vi så også set det på Facebook og sådan noget. Og så har vi bare vidst, at det sådan ligesom har været der. Hvor kommer det herhen? Det kommer på tv, lokal-tv, og så kommer det på nettet. Hvad? På tv. Okay. Ja. Så det er nu, I skal smile. Det lugter lidt nu. Varm lige der tip. Vi går og fester og drikker. Og har en fest. Hvad har I fået at drikke? Meget. Shots og mokai. Jeg kan stå på hovedet. Og vodka. Masser af vodka. Hvor er I så kommet hen nu? Hvor er I? Væggerløs. Hvor der står der og sælger mad. Vores står lige der. Ja. Vi skal drikke. Gå videre til Marielyst, så skal vi drikke. Ja. Endnu mere fulde. Og jeg kan stå på hovedet. Må du se? Ja. Kom, så skal jeg ordentligt. Kom, så skal jeg. Yay! Ej, det var fedt. Ja, godt. Bare vent. Og sådan er det. Sådan er det. Tak for det. Jamen nu er vi jo nået til Væggerløse. Hvordan er arrangementet forløbet indtil videre? Altså vi synes faktisk, det er forløbet rigtig godt. Der var lidt kø nede ved den nye omfartsvej, rundkørslen dernede. Men det synes vi egentlig, vi kom rimelig godt over. Vi snakkede med politiet et par kilometer efter. Og de var sådan rimelig rolige. De sagde, at der var godt nok lidt kø, men det var mest af alt glokø. Og det er jo svært for os at gøre noget ved. Altså det vigtigste for os, det er, at folk ikke render ud på vejen, og at vognene ikke stopper trafikken og alt sådan noget. Og det synes vi er kommet ret godt over i år, på trods af, at der er så mange vogne. Og så vidt vi ved, at vi har ikke fået det oprindeligt, eller det eksakte tal, men vi er et sted mellem 1.500 og 1.700 mennesker, og med det i tanke, synes jeg egentlig, det er gået rigtig glat hernede af.
Og nu kom din makker her også. Er det jer to, som der står for arrangementet, eller er I flere? Det er udelukkende mig og Thisen, som er min fætter. Nu har vi lavet det er 6. gang, vi laver det 5 års jubilæum. Og heldigvis har vi så en masse frivillige også. Vores oprydningshold, og vi har nogle vagter, der hjælper med, og vi har et samarbejde med Billie Jean og fodboldklubben hernede og hallen og så videre. Så det er fedt, folk synes, det er spændende og godt kan lide at støtte op omkring det, fordi at princippet kan vi jo ikke 2 mænd gøre det alene den dag i dag. Der er vi for mange mennesker. Jeg kunne forestille mig, at der ligger et kæmpe forarbejde. Kan du fortælle lidt omkring, hvad der ligger bag, inden man kan stable sådan et arrangement på benene? Ja, men det har jo bare udviklet sig hen over årene. Altså til at starte med, der gik vi jo bare. Vi vidste jo ikke, hvor stort det blev. Men det er bare blevet større og større, så det har krævet mere og mere dialog med kommunen, med politiet, generelt med de offentlige myndigheder. Vi har været til forskellige møder og fået alle de tilladelser, vi nu skal have. Det er jo ikke bare politiet mere, men det er også kommunen, vi aftaler med. Kommunen har været så flinke i år at stille en container til rådighed nede ved Dr. Emil. Det er første år, de gør det, og det betyder super meget for os, fordi når folk de rammer Marieløs, så er det virkelig svært for os at sikre, at folk de tager deres vogne med hjem og alt sådan noget. Det kan vi ikke rigtig. Altså vi har jo som sagt, som Thomas siger, vi har vores oprydningshold, men de kan ikke tømme hele Marieløs for alle de vogne, der nu er dernede. Så det er fedt, at folk har et sted at smide deres ting hen, og det er vi super glade for, at kommunen har indvilliget i at hjælpe os lidt med i år. For ellers klarer vi jo det hele selv. Ja. Så det vil sige, at kommunen er velvillig over for arrangementet. I har ikke mødt nogen negative røster omkring det? Det synes vi faktisk ikke. Altså, vi har jo længe gerne vil have deres hjælp, og det har måske taget lidt længere tid, end vi havde håbet på. Men nu er de ligesom med en container, og det kan vi jo så se også har skabt lidt debat rundt omkring. Det er ikke alle, der er helt enige i. Det er en god idé, at kommunen bruger nogle ressourcer på det. Jeg vil kalde ressourcer, fordi jeg tænker ikke, at det er nødvendigvis økonomi. De har nogle folk kørende, der kan hjælpe med det i forvejen. Det er jo ikke fordi, det hele er gratis, men jeg synes egentlig, at det er et fair trade i forhold til, at der står 1700 mennesker hernede og har en kæmpe fest. Mange af dem kommer langvejs fra, de bruger nogle penge hernede i lokalmiljøet. Så vi synes egentlig, at alle får noget godt ud af det, og der bliver ryddet op og alt det her. Så, altså, vi synes, det er et positivt ting for Lolland Falster, og det er vi glade for, at kommunen også ligesom har set. Og nu kan man sige, at det er jo ikke kun walk, altså det er ikke kun folk, der går, der kommer flere og flere store køretøjer. Har der været nogle udfordringer i, at de kan deltage? Man kan sige, at udfordringen ligger jo i, at tilbage, jeg tror det var andet år, det vi havde det, der kom den første motoriserede vogn, som var trukket af en havetraktor. Og der var vi sådan helt, hvor vi tænkte, det er fedt, det er virkelig vildt. Og det har egentlig skabt belæg for alle de vogne, der er i dag. Fordi der er ekstremt mange store vogne. Vi har også fået mange henvendelser, hvor folk spørger, hvad er reglerne, hvad må vi ikke? Så folk hernede kan godt lide at gøre noget mere ud af det, end bare at have en almindelig trækvogn fra Harald Nyborg med. Og det er jo super fedt at se. Så man kan sige, udfordringer i det ligger jo i, at den nye omfartsvej er kommet. Og der er vi simpelthen nødt til at sørge for, at de kommer udenom rundkørslen, for de kan ikke komme over den højbro, der er lavet. Så det skaber selvfølgelig lidt kø, men folk tager det faktisk meget pænt. For det er jo lidt en glokø, kan man sige. Folk vil gerne kigge og se, hvad der sker. Men det er den eneste udfordring, vi har. Ellers så går det faktisk meget fint. Og der er noget med, at der er konkurrence omkring den flotteste vogn? Yes, vi skal faktisk snart op og kåre årets flotteste motoriserede vogn, årets flotteste trækvogn, altså uden motor, årets flotteste udklædte. Vi har sådan 3 pokaler med, og det er noget, vi har gjort alle 6 år. Så det skal vi op og kåre lige om lidt. I skal have held og lykke med arrangementet og også fremadrettet. Tak skal I have. Tak for det. Okay, vi starter en drag queen her, som er kåret til årets bedste udklædte. Vi skal få en drag queen her nu. Årets udklædte, det er en drag queen. Vi skal have pokalen. Vi får lige dommeren til at votere. Er den rigtig? Er den rigtig? Sådan der! Tillykke! Årets bedste udklædte 2015! Så er vi nået til årets trækvogn. Årets trækvogn Beachford 2015. Der var rigtig mange lækre trækvogne, der bliver set i år. Årets fedeste trækvogn. Ever, kan man sige det? Årets fedeste trækvogn. Den holder lige her, det er St. Patrick's Day! Nå, så kommer til den sidste kåre. Men årets motoriserede vogn, Beachford 2015. Det er den vogn, vi står på her. Giv dem en kæmpe stor hånd. Endnu en gang. Og nu venter den lige om lidt, tror jeg. Fyrkant!
Just bounce to this. Der står et kamera herude til venstre. Vær sød og vinke til kameraet ud til højre. Vi ses! Og så nåede hele karavanen i Beachwalk fra Nykøbing til Marielyst Torv, hvor der blev festet igennem hele aftenen og natten. Her er det Mathias og Henrik, der takker af for denne Beachwalk 2015. Så er vi nået til vejs ende for denne udsendelse her fra TVM. Du kan gense den flere gange i løbet af denne uge. Du kan se vores sendetider om lidt, og du kan også læse mere på tvm.dk. I næste uge er der kun en uge til, at festugen i Nykøbing starter, og vi sætter fokus på den med blandt andet at kigge tilbage på sidste års festuge. Tak for i dag, og på gensyn.